Da vi startede med ordningen, ikke, så synes jeg til at begynde med, at det var lidt fjollet, fordi de penge kunne man godt have brugt til noget andet, og det løb jo ikke rigtig op til noget. Ikke? Men da det gik nogle år, og jeg nåede op i 40-50 års alderen, så kunne jeg godt se, at det var kommet rigtig meget ind på kontoen. Og i dag, så er det jo helt perfekt. Det er lige det, der gør, at jeg har en rigtig god pensionisttilværelse. Mig og fruen, vi tager på rejse, ikke? Vi har faktisk for eksempel lige været en tur i Afrika. For 2 år siden var vi en tur i USA. Vi har været en tur i Grønland. Og vi har været en tur til Nordkap. Så det er det. Og vi planlægger en tur til Hawaii her til, når jeg bliver 70 år til efteråret.